Her til morgen har de østjyske trafikanter for første gang taget den nye og bredere motorvej i brug. Det er på den ca. 12 km lange strækning mellem Skanderborg S og Aarhus S i nordgående retning, at vejarbejdet endelig er overstået til stor glæde for blandt andre lastbilchauffør Niels Dam. Det er jo da heller ikke for tidligt, altså det er rigtig godt, og det har været tiltrængt i rigtig mange år. Vejarbejdet på strækningen startede i januar i år og var faktisk først forventet færdig til november, men står allerede klar i dag. Niels Dam, der kører på vejen dagligt, håber, at det nye spor kan forhindre de problemer, der hidtil har været på strækningen. Folk var bare i kø og kø og kø. Jeg hørte også i radio i morges, der var der allerede en, der sagde, at han var snart en halv time før på arbejde, end han var normal. Indtil videre er det kun i nordgående retning, at vejarbejdet er færdigt, mens der i sydgående retning endnu går 2 uger, før der er helt fri passage. For Niels Dam er den kortere transporttid guld værd. Du sparer masser af tid. Tid er penge. Selvom trafikken mellem Aarhus og Skanderborg gerne skulle glide lettere i fremtiden, minder Niels Dam, at man gerne må fortsætte udvidelsen af motorvejen flere steder. Tror du, trafiksituationen i Aarhus den er løst nu? Nej, slet ikke. Slet ikke. De kan bare fortsætte nordpå. Altså. Det er også en rigtig knudepunkt, altså helt op til Randers. Ønsket om yderligere udbygning af den østjyske motorvej nord for Aarhus er måske ikke så urealistisk endda. Folketinget har givet os besked på at undersøge muligheden for at lave en udvidelse af den østjyske motorvej mellem Aarhus og Randers. De indledende undersøgelser er dog først færdige i foråret 2020, og først derefter skal politikerne tage stilling til, om Niels kan få sit ønske opfyldt.